Hej, jeg vil lige vise jer, hvordan vi pakker vores kød ned, inden vi sender det ud til jer. For det første så pakker vi alle vores kødstykker i vakuumpakket emballage, og det betyder, at de er rigtig nemme at håndtere, når de kommer ud til jer. For enten kan I putte dem i køleskabet inden brug, eller I kan placere dem i fryseren. Og der er ikke det store affaldsproblematik. Herefter lægger vi alle vores varer i vores bænkokasser, som er højinsuleret med en god godstykkelse på siderne og til låg, så vi sikrer, at det kan holdes godt. Så lægger vi is i pakken, og her pakker vi kødet helt færdigt. Og herefter trækker låg, og der påsættes adresser, og det ryger direkte ud til dig. Har du også lyst til kød fra frilandskød.dk, så gå ind og bestil på vores webshop. Tak.